Velkommen til den video her. I dag er der ølsmagning. Vi starter lige ud med at lige spille beer pong. Jeg starter. Det er jo ikke så er det outfittet i dag? Beer pong outfit. Stå der og gør det. Smør blødt. Velkommen til den store ølguide USA. I dag skal vi smage en masse amerikansk øl. Og så fortæller vi jer, hvilket der smager bedst. Hvordan gør vi det her? Hvordan vurderer vi den? Er det ikke bare, at vi smager en øl, og så stiller vi dem? Så siger vi, den her står på 5. pladsen nu. Den ja, og så kan vi ligesom flytte rundt på dem efter, som vi smager. Præsenterer dem løbende. Steel Reserve. Alkoholfri. Lad os have dig og Valen. Der er 8,1%. Var I startet ud med en hår, eller hvad? Det er den med mindst alkohol i den der. Det er en high gravity lager. Extra malted. Lige se skummen her. Det er lidt svært at se nu, når vi har valgt røde kopper, men det er jo USA. Er det kun amerikansk øl, vi har? Nej, vi har også en del spansk øl. Ja. Vi har to forskellige coronaer, men dem vil vi tage undervejs. Hvor er den, vi drikker fra, lige nu, hvor den fra? Jeg går ud fra, den er fra USA. Made in fucking America. Okay, er vi klar? Første øl. Første øl. Vi har den her. Skål. Skal jeg køre den godt rundt i munden? Husk at køre den godt rundt i munden. Meget krass. Ja, det synes jeg faktisk ikke engang. Det smager underligt. Det smager ikke så meget. Det minder mig faktisk en del om H.C. Andersen-ølen hjemme i Danmark, bare ikke så krass. Ja, det er du ret i. Og det skal jo siges, at vores øl her de er kolde. 11, så det er en skala fra 1 til 11. Jeg synes, det er en 4. Jeg sagde 5. 5. Det står bare. Den ligger der bare lige. Hvad skal vi så i gang med? Jamen skal vi tage en god klassiker? Corona fucking extra. Det er en god klassiker spansk øl. Er det ikke mexicansk? Ja, det er ikke mexicansk. Okay, mexicansk spansk øl. Der står from Mexico. Corona extra, vi kender nok alle sammen en god mexicansk øl. Hvornår er det, vi skal have et indslag for dig, Mif? At jeg siger ja til alt. Jamen jeg siger ja til alt. Forresten, den øl her, det står faktisk ikke på den, men vi går ud fra, at det er 4, et eller andet, ligesom det er hjemme i Danmark. 4,3, 4,2 eller andet. Men Mif, så udfordrer jeg til, at du skal drikke resten af den øl herud. Ja. Yeah. Og det skal lige siges, at i USA, som sagt, der er alt jo større. Så igen, så er det her ikke en halv liter. Det her, det er rent faktisk 750 milliliter. Skål. Skal jeg... Du skal drikke ud. Du skal drikke ud. Magtigt, nu siger jeg. Jeg synes jo bare, Mads. Hvis man bunder det hele, så er det ikke. God øl. Når vi har en skala på 11, så vil jeg blive sendt på 8 og så videre. Der er ikke ved, hvordan resten smager. Altså 8 det er højt, eller hvad? Er det godt? Ja, 8 det er ud af 11. Ja. Så vil jeg lige sige, jeg vil måske give den en 9'er. Jeg synes simpelthen ikke, det er det samme som en god flaske corona med en lime. Nej, jeg vil sige, det er bedre. Det er meget bedre. Men vi skal vælge den næste øl, og lad os inden du vælger den næste øl, så skal vi lige sige hej til en af mine igen. Rigtig gode venner. Den her gang er det ikke som smykker, men det er This is G. Mervin. What we're about to do now is we're going to go into a big sequoia tree. And it's right over here. Come on, follow me. My name is Jeep Mervin, and today we're going to explore the sequoia forest. You'll actually see the biggest tree in the whole world. Yeah, so follow me and you will see. Okay, so here we have the largest tree in the whole world. It's not the tallest, it's not the widest. It's the tree with the biggest trunk, with the biggest volume of tree. So here we have it. And the bark are actually fire resistant. Here we have a very, very, very terrible disaster. We have a burned out sequoia tree. And over here we actually have a fully out burned out sequoia tree. This is a completely burned out sequoia tree. Oh, are you okay? Yeah. It's terrible. It's the bark are fireproof, but it can burn, but not that often it happens. Terrible, terrible disaster. It's a fucking nice tree, it is. I fucking like this. I could keep going all day, man. That's it for today. Thank you for watching. That's it for Sequoia National Park. You have seen the big trees. You have seen the world's largest tree. And now we're gonna pack our stuff and go home. And this is Into the Wild with Jeep Mervin. My name is Jeep Mervin, and thank you for watching Into the Wild with Jeep. Vi er sending ind til. Okay. Vi kom til Corona. Ikke family, men familie. Det er også en mexicansk øl selvfølgelig. Jamen den ligger nok på de 5,2%. Okay, det kan jeg. Nej, vi igen. Shotgun-tulen. Det kan ikke kun bruges til at shotgun med, men igen, det kan også bruges til at åbne øl med. Tak. Skal du have så meget op? Det er som om, man skal gøre hævn, for han skulle drikke meget til at starte med nu.
Jeg kan sige, at selvom I ikke kan se den, så er den altså stadig meget lys, men med lidt grums i. Jeg tror også, den er ufiltreret, ikke det eller hvad? Skål. Hvor har du fået det der ar fra, Mads? Jim Irvin. Jim Irvin, der er gammel at optage et skud med en slange. Nå, ham din fætter, der? Ja, nemlig. Hey, hey! Skål. Yeah, exactly. Like doing YouTube, if you ever heard about that. Yeah. You're doing YouTube? Yeah, yeah, exactly. Der lige kom en mamma sødame, der har tilbudt os a black velvet caramel. Jeg ved ikke helt, hvad det er. Black velvet caramel. Men det er et shot eller noget. Skål. Hvad var det for, vi skulle smage nu? Ja, corona. Den er meget god, synes jeg. Den er rigtig. Anna, men jeg den synes stadigvæk, den er bag ved corona ekstra. Ja, det er den også. Og det er faktisk sjovt, fordi hver gang vi filmer, synes jeg, så kommer der altid en eller anden amerikaner hen til sig. Oftest amerikanske damer. Ja. Ikke at, de er interesserede. Ja, de plejer så også være en 50 plus. Okay, lige for hurtigt, inden hun kommer. Inden hun kommer. Det er ikke damer, det er jo. Det... lige fordi, at det hvordan, er. Hvordan er det egentlig gået med damerne her i USA? De er rimelig. Nemlig. Så vi har ingen damer derhed. Jeg giver den her en solid 6'er. Jeg synes 7. Ja. 7. Jeg vil sige 5. Jeg vil gå så langt at sige 7. Vi er nemlig 8. 6. Ja, det er 5. Whiskey toasted caramel. Sounds dangerous. Okay. Okay. Cheers, so, guys. Cheers. Cheers. Yeah, in Denmark you say skål. You say skål. Skål. Smør blødt. Smør blødt. Satan! Men jeg tager den her, og den her, det er faktisk ikke en øl, men det er en limonade med 18%, undskyld, 8%. Lad os smage den. Det er min meget lys, så det vi har her, det er ikke en øl. Det er ikke en øl. Skål, skål. Okay. Den er svært at sætte på ølskalaen, den her. Lad mig sige det på den måde. Hvis det her, det var en breezer, og breezer på 10, så er det her 12. Ja, helt sikkert. Fordi, den er virkelig, virkelig god. Det smager virkelig godt, det her, det gør. Ekstremt. Den er god. Men den kommer ud fra skalaen. Den får ikke lov at være med. Stop med filmen. Nej, men prøv lige forfra. Du snakker god dag, og velkommen til historiefortælling med Michael. Jeppe, han er... Vi stopper den der. Vi stopper den der. Butterice, den er eddermane med stor, den her. 40 ounces, der er 5,5%. Hæld lige et sluk op til os alle sammen. Nej. Vi får lige snak igen med en amerikansk dame. Som sagt, det var den her Butterice, vi lige har smagt. Så vil jeg sige, at den skal have i hvert fald 9. Den er ret god faktisk, den er ret god, men nej, en 6'er. En god 7'er. Okay, jeg siger 7. Er den under corona? Jeg vil sige, den er bedre end corona. Jeg vil sige, den er bedre end corona. Helt bestemt. Skal vi prøve bare at tage en tilfældig ind her? Yay! Modelo! Det er ikke nøl igen. Den er den der tomat, selv, lime, tamarino og chipotle. Kan vi godt det ud? Og det var det, jeg synes, der var. Men er det en øl? Er det en øl? Det ser klamt ud, det gør. Det ser virkelig ulækkert ud. Det lugter utrolig meget tomat, så det er i skål. Den er ikke god. Det er noget Bloody Mary pis. Det er en Modelo Special. Den er også brevet en Mexico. Lad os smage Lasses Modelo. Hvor mange procent er den på, Lasse? 4,82. Skål! Smager en del bedre. Det her, det er mit bud. Mellem Stil og Foster. Ja, jeg synes simpelthen, det smager lidt af Michael. Der var en fælles beslutning om, at den ligger på den anden sidste plads. Dårlig øl. Den næste øl er High Life, aka the champagne of beer. This is the fucking shit. Du skulle forestille dig at være rigtig god, den øl her. 4,6%. Lad os smage den. Det er jo meget lys. Skål, lad os smage. Ja, lad os smage. Hvis du står med mig, så skal den stå hernede af. Fandme en dårlig. Ja, lige, nej. Den anden dårligste indtil videre. Den smager godt, men er ikke god til bunden overhovedet. Den smager godt. Ja. Så anden sidste. Er vi alle sammen enige om det? Ja. Budweiser, det kommer Bud Light. Men det er så den Weiss version. 4,5% lad os smage den. Budweiser, det er det samme som Bud Light. Bare det er den hvide version. Skål! Jeg synes, det smager fint nok. Det er jo nok sådan en middel øl. Så synes jeg, at den skal have en plads her imellem. Jo, den ligger der. Okay, det der sker nu, det er, at Mifan er simpelthen for fuld. Han kan ikke mere. Vi andre er også lidt snallere, men vi går videre til den sidste øl. Lad mig præsentere den. Det er ikke mindst... film på mig. Det er ikke mindst vores yndlingsøl herovre. Man kan så sige, at vi har ikke købt så mange andre øl. But light. 3, 2, 1. Skål. Det er altså den bedste øl herovre. Det smager ikke særlig meget nødvendigvis. At du kan bunde den utrolig nemt. Den er deroppe af. Hvis det står til mig, skal den ligge her.
allerforrest. Det lugter meget underligt her. Derfor vil jeg sige, at den ligger omkring 7. Den er lidt for stiv hernede. Den er på en klar førsteplads. Jeg vil bare sige, at den Bud Light er den bedste. Bud Light er vores nummer 1, men det er den øl, der passer bedst i flest sammenhæng. Det er den øl, der passer bedst, når det kommer til shotgun. Det er den øl, der passer bedst generelt, der kan jeg jo ligge på førsteplads. Men det er altså med en amerikansk øl. Altså man kan vel sammenligne med en grøn Tuborg. Og nu går vi vil sige tak for aften, men hvis vi lige tager sidste look på stillingen. Jeg kan bare speede op. Tak for i aften. Husk at følge os på Instagram. Men Bud Light derimod, den er bare god.